Den næste, vil jeg sige, fitness-tendens, som vi tror her på Natholdet, bliver til noget. Det vil sige, jeg tror også, at vi kan hele sidde derhjemme hos Søren og sige, jeg tror også, han håber på, at det er noget, du vil gå til. Mm-hmm. Almindelig gymnastik får nu en fræk konkurrent. Træningsformer som pole dance og strip fitness har allerede fundet vej til de kommercielle fitnesscentre. DGI Midtjylland tilbyder det nye koncept Fræk Fitness. Hoftebræk og sindssygt bevæger sig, skal nu få DGI's medlemmer i form. Er det grænseoverskridende? Ja, det er lidt. Det er lidt. Og når man så står og kigger på sig selv i spejlet, ikke? Så får man smilet for andre. Altså, det synes jeg jo er interessant. Luderfitness, snak, eller ja, altså, snak. Ja. Er det ikke sådan, det gemmer sig en luder af os alle sammen? Er det ikke sådan? Jeg bliver mere og mere vild med dig. Jamen altså, det er jo interessant. Ja, det er det. Ja, det ser jo sjovt ud. Jeg tror, at det er den fitness, der er så perfekt, som man skulle tro, det var en mand, der havde opfundet det. Ja, det er på faktisk en eller anden rigtigt. Måde, ikke? Ja. Men okay, det kunne du godt bruge sådan noget. Det kunne jeg godt bruge. Så vil jeg sige, at den næste tror jeg også, du vil blive decideret tosset med. Det er en fitnessform, hvor man blander fodbolde og meget store og pustlige bolde. Ja, det er vist meget naturligt, at spillet hedder Bomberball. Nej, det er nok den eneste sport, man kan få lov til at spille, hvor man simpelthen kan få lov til at lave så mange svinestreger mod hinanden. Okay. Og kalde det en egentlig sport, der er vel at stramme den en lille smule. Det synes men det ser jo ikke dumt ud. Det er det fede ved det. Det ser sjovt ud. Altså, det er lidt det samme system, som at tage den der sumodragt på, ikke? Altså, jo, der er sådan lidt mere polterabensport over det, end en egentlig sport. Ja. Så den frække fitness. Den snubber jeg. Modtaget. Ja. Jamen tak. Og det var et lille fitness-tip fra Natholdet til dig. Ja, det er vist meget naturligt, at spillet hedder Bomberball.